og hen på pinden. Bliv. Dygtig. Og hen til mor. Dygtig skat. Hvor er du god. Hvor er du bare så meget god. Det var flot. Og hen på pinden. Bliv. Dygtig. Og hen til mor. Bliv. Dygtig. Det var godt. Og pinden. Dygtig. Og mor. Jo. Dygtig skæld. Vil lige tage mor fra hendes pæne side. Hæt til pinden. Hæt til pinden. Hvor er der på kænser? Hæt til pinden. Du kan hælde på kænser. Så ja. Du kan hælde på pinden. Der sker ikke, at det er bare kænser, skæld. Hæt på pinden. Op på pinden. Dygtig. Og flyv hen til mor. Det var godt. Hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig.